Men jeg er som sædvanlig kommet til at trykke på et eller andet med mine fede fingre, og kameraet er slukket. Men skal jeg sagt, ikke noget, jeg triller hjem igen, eller går hjem. Jeg har cyklet ned, så kan jeg gå hjem, og jeg mangler ikke rigtigt. Så skulle jeg forbi Netto efter lidt mælk. Så det kan vi selvfølgelig også gøre. Men flot dag nede ved Fursøen. Og må se, om jeg kan være med at trykke på nogle knapper igen her. Men jeg skal ikke købe mig så tiver. Men jeg har også været hernede 100 gange, så... Men der er mange mennesker hernede. Det er dejligt vejr. Og is og glas. Men dejligt vejr. Åh, det var bare et lille klip her. Jeg vil simpelthen stikke kameraet i lommen, og så vil jeg gå stille og roligt. Jeg kan være lige gå forbi Irma eller Netto. Og tage 2 liter mælk med hjem. Og godt.